Vi er 5 forskellige dyrlæger herude med forskellige kompetencer. Vi vil jo gerne være en klinik for alle de lokale, så vi kan alle de almindelige ting. Og så ved at vi er 5 forskellige dyrlæger, så kan vi mange ekstra ting, fordi vi har hver især vores forskellige interesser. Vi har en dyrlæge, der også er uddannet kiropraktor for eksempel. Vi har en dyrlæge, der interesserer sig meget for scanning. Vi har flere dyrlæger, der er meget dygtige på tænder. Vi har dyrlæger, der gør meget i kaniner. Vi kan også lave diverse forskellige operationer, for eksempel de her næse-gane-operationer, der bliver talt meget om i øjeblikket. Og indenfor, vi bruger meget uddannet personale, så vi har også 5 eller 6 veterinærsygeplejersker, der også har forskellige kompetencer. Vi har en, der er uddannet inden for massage. Vi har en fagveterinærsygeplejerske inden for anæstesi. Vi har en fagveterinærsygeplejerske inden for tænder også. Så vi forsøger ligesom at dække områderne af bedst muligt. Og derudover så har vi 3 elever til at blive veterinærsygeplejersker. Så det er også meget spændende at være med til at hjælpe dem på vej.